Han sidder derude, og så sidder han og skider, og så tager han sin smartphone frem, sætter sig til at scrolle imens han skider. Skidescrolle kunne man kalde det. Vi kender det alle sammen, vi gør det alle sammen. Nogen ser ud, som om de ikke ved, hvad jeg snakker om. Jeg ved, at I ved, hvad jeg snakker om. Bare hold op. Vi gør det alle sammen. Der sidder manden så og trykker og kigger på sit feed, Instagram feed kunne det være, af forskellige opdateringer af forskellige relevans. Det kunne være en 63-årig kvinde fra Brøndshøj, der lige vil vise, hun har bagt friske kanelsnore. Eller en 25-årig mand fra Sydhavnen, der lige vil vise, han har tabt halvdelen af sin kropsvægt i et intenst crossfit-forløb. Og mens han kigger på alt det der, så bliver han mere og mere sur, mere og mere forbandet på verden og på sig selv og på sin egen plads i verden, eller mangel på samme. Han bliver mere og mere pissed. Godt gammeldags knæven. Lige pludselig ringer telefonen. Skidescroll-telefonen. Så siger han, det er Pottemanden! Og så er der nogen i den anden ende, der siger, hej Hågård! Og det er jer. Så det prøver vi lige. Det er Pottemanden. Så tæller jeg til tre. 1, 2, 3. Så siger I, hej Hågård! Det skal være lidt højere. Det er Pottemanden. Tæl til tre. 1, 2, 3. Det kan godt blive lidt bedre. Kig mig i skranken. Find dig i stanken. Fald mig om halsen og giv mig et ben. Et af dem er sødt papir, jeg holder mig ren. Jeg definerer mig som dansker. Jeg opererer kun med handsker. Det er ikke bare skægt, når det dækker et ansigt i en underlig pels. Så er det underlig hensigt. Jeg elsker alt med sport. Forstår du, når jeg siger så? Lever på streg ved æbler og svisker. Nu står de og visker i sin mail. Det er jeg kendt for og scorer alt for lidt. Lidt ligesom Bentner. Stav kontrol til narko prostitueret. Men så man kan bestemme sig for at være inspireret. Her bor jeg. Du kan kigge ind til mig. Du kalder på modtræk. Det kalder du smil. Du kalder på udtræk.